Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Marel. Her fandt en rigtig god trekking sandal, som lige har et feminin touch over sig. Remmen er lavet, så de sidder rigtigt, så de støtter godt op både på forfoden her, men også hen over vristen. Kan justeres her med velcro på bagremmen, og så kan man åbne med klikspændet her, så den er nem at komme ind og ud af. Den er lavet i sort nubuk, blødt materiale er på, og så er der lige et stof henover her, som en god detalje med nogle mønstre på. Den har den suveræne gode Q-form sål, som er en sål, der går op og støtter her på indersiden ved svangen, men også støtter på ydersiden, så man hverken kæntrer indad eller udad. Derudover har den bløde gummisåler med ekstra stødopspæring under hæl og under forfodsknoglen, og så er den altså meget fleksibel at gå på. Så suveræn sandal, hvis man skal ud og gå langt. Den rummer godt i bredden og over vristen. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.